Det er blevet påske, men vi kan ikke fejre den sammen i kirken. På grund af covid-19 er Danmark lukket ned, og også landets kirker. Derfor lytter du til langfredagsprædikenen her på hjemmesiden. Døden er godt stof i medierne. Det sælger aviser, når der er en historie om død og ulykke på forsiden. Og døden er også altid godt fjernsyn, hvad enten det er dokumentar eller fiktion. Og derfor er det underligt, at rigtig mange mennesker har det skidt med langfredagsgudstjenesten. Er der nu også noget at komme i kirke efter i dag? Er det ikke netop en af de dage, man kunne stryge? Evangeliet er jo som bekendt et glædeligt budskab, som forkyndes for hele folket. Men i dag langfredag kan man jo ikke rigtig se glæden. Nogle grædende kvinder, nogle fortabte disciple, to korsfæstede røvere, og så ham det hele handler om. Er det ikke dårlig reklame for evangeliet? Nej, lad os skynde os væk, ligesom disciplene dengang også skyndte sig at rende. Vi ved jo, at der venter en påskemorgen forude, væk fra korset. Hver for sig kan det godt gå. Døden i den populære presse og Guds søn i kirken. Hver ting på sit sted og til sin tid. Sammenblandingen af liv og død, tid og evighed, mand og Gud, duer ligesom ikke. Og passer ikke ind i det moderne menneskes verdensbillede. Det er i orden med Jesus, hvis altså bare han vil stige ned fra sit kors. Hvad end vi vil vide det eller ej, så har påskens drama altså et væsentligt og uvurderligt budskab til det moderne menneske. Og langfredag har i særlig grad et budskab til det 21. århundredes fællesskab. Langfredag giver Gud nemlig på eget initiativ os mennesker mulighed for at leve på en ny måde. Ikke sådan at forstå, at jeg bliver en anden, men at jeg kan forsone mig med mine brist, og dermed også forsone mig med andre, fordi Gud har forsonet sig med os. Man skal jo ikke tænke sig længe om for at vide, at ens liv ikke altid fungerer optimalt, eller at man ikke altid er det gode menneske, man burde være. Og når man ikke er det, så er konsekvensen skyld. Jeg ved godt, at mange mennesker siger, at skyld det er sådan noget, man taler om i kirken, og det ikke er noget, de føler. Det tror jeg bare ikke et sekund på. Det kan godt ske, at de kalder det skyld, men i stedet taler om frustration, mangel på mening i livet eller noget helt tredje. Men grundlæggende er det det samme. Det er skylden, der har lagt sig mellem os og vores medmennesker, og mellem os og Gud. Det betyder, at vi ikke kan være umiddelbare i forhold til hinanden, for vi kan ikke være umiddelbare i forhold til et menneske, vi er skyldige overfor. Det splitter tilværelsen og forhindrer den direkte adgang til livet. Men hvordan kan man så overhovedet leve som hele mennesker? Hvordan genoprette de brud i vores tilværelse, som forhindrer os i at leve som hele mennesker? Jeg mener jo, at det giver langfredag os mulighed for. Det, at Gud selv dør, betyder, at han har taget den skyld på sig. Det betyder ikke, at vi er uden skyld, men det betyder, at vi kan få tilgivelse for skylden. Og det, at den bliver tilgivet, betyder, at den er glemt. Gud kan tilgive og glemme, men det kan vi ikke. Det er det, der er vores problem. Og det er der, vi godt kan have vores langfredagstvivl. For er det nu sikkert, at Gud kan glemme? At tilgive er at tilgive i en sådan grad, at der ikke længere er nogen erindring om det onde, den anden har gjort. Og når man tænker på, hvor meget man selv kan slippe rundt på grund af ting, andre tidligere har gjort, ja, så kan man jo godt have sin tvivl. Men jeg mener, vi er i stand til at tilgive,
hvis vi virkelig vil. Vi burde øve os i at være glemsomme. Der er mange, der ligefrem sætter en dyd i ikke at glemme, aldrig at tilgive, fastholde, at folk skal have deres straf. Men det er altså en ukristelig tanke. Gud gør nemlig lige det modsatte. Han tager straffen i stedet for at straffe os. Og hvis der skal sættes en overskrift på påsken, er det for mig. Alt er nyt i Kristus. Det betyder ikke, at jeg er blevet en anden, men at jeg har fået en mulighed for at starte forfra. Hvor gerne vi end vil, og hvor mange forsøg, der end er blevet gjort for at leve i overensstemmelse med det budskab, som kristendommen har, så vender vi det ryggen. Langfredag taler jo blandt andet om død, svigt, forræderi, kors og lidelse. Og det har vi slet ikke plads til. Vi kan slet ikke rumme det. Det at tage lidelse på sig for andre, som Jesus gør, det ligger ikke til det moderne menneskes psyke. Når vi giver, ja, så giver vi af overflod. Og det er da meget fint. Men det er ikke beundringsværdigt. Det at lide, som man vil gå i døden for hinanden, det lever vi for komfortabelt til. Nej, vi er myndige mennesker, som ikke vil underkaste os. Og derfor kan vi ikke forholde os til det ubegribelige ved påsken, at Gud dør og opstår for de døde for at tilgive os. Vi synes ikke, påskens budskab siger os noget. Vi vil ikke acceptere, at vores hænder er tomme, og at vi ikke magter tilværelsen selv. Det taler ikke til det moderne menneske. Ingen i dag i 2020 accepterer, at deres hænder er tomme, og at de skal give afkald. Men det, at man lader som om, det ikke giver mening, ændrer jo intet. Tværtimod. Vi er godt nok blevet bragende gode til utrolig mange ting, men utilstrækkeligheden er vi ikke blevet bedre til at håndtere. Vi løber bare fra den. Vores menneskesyn er blevet mindre og mindre præget af kristendommen. Vi er blevet opdraget til, at det er næsten lige så slemt at tale om, at man kan være skyldig i noget, som at sige noget racistisk. Skyld er noget, der ligger et andet sted. Vi vil så gerne have et positivt menneskesyn, så derfor så skal skylden bortforklares. Det gjorde Adam og Eva sådan set også. Men i dag, der gør vi det bare i ekstrem grad. Vi vil ikke have skyld. Vi vil have ret. Og vi vil ikke tage ansvar. Det har været en del af hele velfærdstænkningen, at når noget er galt, er det nogen andres skyld. Vi har fået en nærmest fundamentalistisk tro på, at alle huller kan lappes. Og når alle huller er lappet, så kan vi leve skyldfri. Det vil sige, at den helt grundlæggende oplevelse af skyld, den lader vi som om ikke er der. Men hvis man lader som om, kommer man også til at leve som om. Og så lever man uautentisk. Det skaber frustration og ulykke over, at livet hænger endnu mindre sammen. Vi kæmper på livet løs for at blive accepteret. Men hvad er det, vi er bange for? Hvordan kommer vi tættere på os selv? Jeg tror, det kræver en skyldsbevidsthed. Og sådan en har vi ikke i dag. Eller det vil sige, det har vi. Men den sidder i maven. Og der sidder den til gengæld rigtig, rigtig godt. Det kristne fællesskab har tilgivelsen som forudsætning. Derfor kan jeg tilgive andre. Derfor skal jeg tilgive andre. Og derfor kan jeg tilgive mig selv. Det er et fællesskab, som er skabt af Gud. Et aktivt fællesskab, hvor man tager sig af hinanden og er villig til at lide for hinanden. I
påsken fejrer vi, at det stærkeste er kærligheden, og der i det dobbelte kærlighedsbud ligger, at du skal elske din næste som dig selv. Du skal elske dig selv for at kunne elske andre. Og det er lige præcis det, langfredag giver os mulighed for, hvis bare vi vil. Amen.